Velkommen til Naturnørd. Sidste gang, der var jeg på Bali, eller det handlede i hvert fald om min tur til Bali. Og I skrev en masse fede steder, som I siger, jeg skal ud og opleve. Jeg tror, jeg skal have en lønforhandling med min chef, fordi der er godt nok mange steder, jeg gerne vil ud og opleve nu. Jeg tror, nummer et på min ønskeliste, som det har været i lang tid, det er at komme ned og opleve New Zealand. Men det er langt væk. Det er rimelig dyrt. Så, men nok om det. Jeg håber, jeg engang kan vise noget for New Zealand. Men denne her gang i Naturnørd skal det sådan set ikke handle om denne her. Men lidt fætter til den her. Det her, det er jo en skovmor. Men denne her gang skal det handle om ferskvandsulven. Det kaldte man den før i tiden. Ved hvad en ferskvandsulv er? Den er også blevet kaldt en åhund. Hvis I ikke kender den, så følg med. Mit navn er Jonas. Jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Det var nemlig ferskvandsulven. Det skulle handle om denne her gang. Den, som på latin hedder Lutra Lutra. Ringer det, når nogen klokker op i øverste etage? Nej, heller ikke på mig. Men den gamle åhund, eller ferskvandsulv, den har jeg lige her. Åh! Ja, undskyld, den er ikke levende. Så kunne jeg ikke holde den sådan her. Prøv lige se her. Hvad? Prøv lige se, hvad jeg har fået fat på her. En kæmpemæssig odder. Han på 9 kilo. Den er kæmpestor. Og sådan en odder her. Man siger altså, han er mellem 6 og 11 kilo. Og ham her, ham har jeg haft på vægten. Og han vejer 9 kilo. Så det er en rigtig stor gammel han. Og denne her, den har jeg fået, fordi der var en rigtig flink mand, som ringede til mig, og han havde samlet en død odder op over ved Hovborg, og spurgt, om det ikke var en, vi kunne være interesseret i at få udstoppet. Og det har altså været på vores ønskeliste i rigtig mange år, at få en odder. Så denne her odder, den skal udstoppes, og hvis I engang gerne vil møde den, så skal I tage op til det nye hus over ved Filsø, som O.V. Jensens Naturfond har bygget, fordi at, der skal den op og stå, når den er udstoppet, og det er altså noget af en base. Og det er altså bare et fedt dyr. Udover at den er mega stor, og den lever i vand, og man kan undre sig over, hvordan den kan holde varmen, men den har simpelthen sådan en underuld, der gør, at den bliver simpelthen ikke våd længere inden. Det er kun det yderste lag pels her, hvor den bliver våd. Derfor er det også, når man ser en odder rende rundt på isen nu her om vinteren, så ligner den sådan helt, den har en helt pigget pels, men det er altså det yderste lag af hår her, som bliver våd. Men vi skal lige lidt nærmere og kigge på den her store basse, som er mega. Her har vi den. Det er bare et kæmpe dyr. Og den har jo selvfølgelig, hvis man tager dens bagpoter her, så har den jo svømmehud. Den er jo en sindssygt dygtig svømmer. Og det smarte ved sådan en odder, dens ører og dens næse kan den simpelthen lukke, når den dykker. Det er meget smart. Og så har den jo de her store knurhår til at mærke sig frem, når den er nede på bunden. Og sådan en odder her, den er altså ikke kræsen. Den spiser alt. Den kan rigtig godt lide fisk på størrelsen, det der en 10-15 cm. Det er meget arbor, små karper, karusser og så ål. Men den tager også gerne fugleæg, fugleunger og andre små gnaver. Skal vi lige se en spiser her? Ja, så fin dyr. Og så er det jo, kan man sige, et kendetegn på den. Det er jo den her strømlinede krop. Den er jo mega kraftig hals. Hoved, hals og ryg, det går nærmest bare ud i et. Og så har den jo den her brede hale. Så den kan svømme godt her. Det er et fedt dyr. Og så er pelsen altså så super fin og blød. Virkelig et flot dyr. Og på undersiden her, skal vi prøve at vende den rundt. Der er den så mere lys i det. Ej, det er et flot dyr. Sindssygt flot dyr. Og kæmpestor. Det er selvfølgelig super ærgerligt, at sådan en odder her, den skal ende sin dage køre ned af en bil. Men det er altså den største trussel. Det er altså også mennesker med vores biler. Fordi odder, de er ikke så glade for at svømme under en bro. Så de løber tit hen over vejen, og så er det, at de bliver kørt ned. Og det kan ske altså også på den her base her. Den er kørt ned op ad Hovborg, her over Jylland. Og det er jo mest i Jylland, vi har dem her. Før i tiden var de jo lidt truet, eller man så ikke ret mange af dem. Men jeg vil sige, i hvert fald her i det vestlige Jylland, der har vi mange af dem efterhånden. Og et af de suverænt bedste steder, hvis man må opleve det odder, det er altså at tage ud til Filsø. I de tidlige morgentimer eller de sene aftentimer, der er der altså relativt gode chancer for at opleve en odder. Måske ikke en kæmpe han som den her, men måske et mindre dyr. Men så er nogle her, de vil jo gerne være i vand. Det er ligesom der, hvor de ligesom lever og finder alt deres mad. Men jeg har også været ved Filsø, hvor jeg har oplevet dem ude på fugleøerne.
som man jo har lavet for, at hættemorerne kan yngle i fred, for f.eks. ræven. At der er nogen, der så kravler om over hunden altså op og løber rundt langs kanten og lige napser et æg en gang imellem, så de tager altså ikke kun fisk. Og den ældste odder, jeg har hørt om, den blev 18 år gammel, så de kan altså også blive gammel sådan nogle år her. Og en hansen den her, der siger man altså, dens territorie, det kan altså godt være 10 km langs et vandløb, så de har store territorier, sådan nogle odder her. Og han og hunden her, de løber faktisk kun sammen i yngletiden. Og hunden føder unger efter en drægtighedsperiode på 60 dage, deromkring mener det er. Og det er som regel om sommeren og efteråret. De kan egentlig yngle året rundt, men hun føder som regel i sommerperioden eller efterårsperioden. Og så er ungerne faktisk sammen med hende et helt år, før de kan klare sig selv. Og det er også grund til, at odder, de kun får unger hver andet år. Så de må passe godt på de unger, de får. Og de får så de der 2-3 unger hver gang. Men fint er den i hvert fald. Og jeg vil sige, tag ud til Filsø. Der kan man opleve et sindssygt fugleliv. Man kan være heldig at se en havørn. Og ikke mindst, så er der odder, som der er gode chancer for at opleve herude. Og det er bare det fedeste dyr. Men jeg tror, der er ikke mere, jeg vil fortælle om den her odderbasse her. Jeg håber, I selv er heldige en gang at opleve en odder på den frie vildbane, i stedet for død, som jeg står med den her. Men nu er jeg i hvert fald pakket den her ned. Den skal sendes til en konservator, så vi kan få den udstoppet, sådan at den kan berige rigtig mange børn og voksne, når de møder den ude ved Filsø. Men tak, fordi I kigger med. Og denne her gang, der var det så bare lige om odderen. Vores helt store vanddyr her. Så vi ses næste fredag. Tak fordi I kiggede med. Hej.